Hjemmet bør være der, hvor man føler sig godt tilpas. Hvor man deler livet med dem, man elsker. Og altid søger tilbage til. Det er et sted med tryghed og sikkerhed. Nu bliver dit hjem mere. Meget mere. Med det trådløse SmartVest alarmanlæg fra ABUS bliver sikkerhed smart. SmartVest giver dig en ukompliceret indgang til et moderne hjem med pålidelig all-round sikkerhed og hvad du ellers ønsker. For hvis du vil, er SmartVest meget mere end et trådløst alarmanlæg. Nogle af mulighederne har du måske ikke brug for. Men smart betyder netop, at du kan hygge dig med din kære uden bekymring. SmartVest kan styre mange af dine elektroniske apparater og gøre din dagligdag til det, som den altid burde være. Sikker og smart. Og smart henviser ikke kun til betjeningen via tablet eller smartphone. Det er nemt at installere SmartVest Plug and Play, og der er ingen skjulte abonnementsomkostninger. På den måde får du maksimal værdi for pengene. Alt om starten på dit smarte liv og mulighederne ved Smart Security World findes på www.abus-smartvest.com. SmartVest. Gennemtænkt sikkerhed.